Du lytter til Radio 24/7. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bruun og Kirsten Birgit Schiøtz-Kretz Hørsholm. Altså, der er noget med den her voldtægtssag i Enhedslisten. Det er en sag mest mystisk, må jeg have lov at sige. Vi er jo bare nødt til at vente på at høre, hvad der sker. Ja, men der kommer så mange underlige udtalelser. Altså, har du fået læst alt det der BT Krimi og BT og BT.dk og BT Krimi? Ja, altså, bare sådan lige skimmet lidt, ikke? Altså, jeg synes jo, det altså, vigtige er at vente sagen til... Sagen er jo den, at der ligger fire mand i en kommunistseng. Mm. Læg mærke til det, fordi det er vigtigt, du er med. Ja, altså, skal jeg med op i sengen, eller... nej, du var der jo ikke. Altså, nu er jeg i gang med at sætte scenen, mm-hmm. ikke? Der ligger tre kvinder i en kommunistseng, ikke? Nej. Du sagde, der lå fire. Ja, men i mellemtiden er den ene jo blevet voldtægtsmanden. Det kunne du godt have sagt tidligere. Nej, absolut ikke. Fordi det er jo overraskelsen. Det er jo det vigtigste. Altså, der ligger fire mand i en kommunistseng. Næh, du sagde, der lå tre. Den ene var blevet voldtægtsmand. Der ligger fire! Jeg har nemlig begyndt forfra, skal jeg sige dig. Nå, jamen så må vi jo have den ene til at blive normal igen, ikke? Jamen så siger vi bare, at han ikke har voldtaget nogen endnu. Fint. Nej, det kan ikke betale sig, for han kommer over til det igen om lidt. Altså, der ligger fire mand i en kommunistseng. Altså, hvordan kan man lige pludselig ikke have voldtaget nogen, når man lige har gjort det? Ja, altså, det ved jeg ikke. Han er jo erklæret sig uskyldig, ikke? Altså, hvad er det for en måde at tage det på? Jeg ved jo nok, hvad det drejer sig om. Jeg kommer fra et hjem med klaver. Altså, der ligger fire voldtægt, og så bliver den ene mand voldtægtsforbryder. Hvad hedder manden? Der er jo navneforbud. Det kan jeg jo ikke sige, der var nede. Nej, det er rigtigt. Nej, altså, det er vi kan jo kalde ham Rasmussen. Nå, ham kender jeg godt. Ja, det er min morbror, faktisk. Nej, det er ikke din morbror. Nå. Nej, altså, han er slet ikke med i den her historie. Hvad skulle han lave i en kommunistseng i borgmesteren for miljø- og teknikformidlingen, forvaltningen? Altså, når du siger kommunistseng, hvad mener du så? Altså, er det Stalins seng, eller hvad? Nej, altså, det er jo dyrt venstreorienterede mennesker, der har holdt en ordentlig god fest. Ja. Ikke? Ja. Som har holdt en fest i en lejlighed, hvor det er gået lidt amok i løbet af natten. De ligger fire mand i en kommunistseng, ikke? Ja. Forstår du? Ja, jeg forstår godt. Altså, det er ikke Stalins seng, men... Selvfølgelig er det ikke Stalins seng. Hvordan kan de i det hele taget være fire mand i en seng? Altså, de siger, at de ligger i en kæmpe ske. Ligger der en kæmpe ske? Ja, de ligger i en kæmpe ske. Og det giver jo meget god mening i at se frem. Og jeg forestiller mig, at Nina med tre ender har ligget som nummer to fra højre i en højre drejet, eller lad os så sige nummer to fra venstre i en venstre drejet kæmpe ske. Ikke sandt? For på et tidspunkt mellem klokken 00:00 den 30. april, den 30. marts, og den klokken 10 om formiddagen, den 1. april, føler hun en beføling af sin ene part. Er vi med så langt? Jamen, hvorfor ved du, at det har været en venstre ske? Altså, hun blev taget for... Fordi de kommunister! En venstre drejet kæmpe ske! Ah, okay. Jamen, ja. Og pludselig føler hun en beføling på sin ene part, og hun bliver befamlet på hoften, mens hun mærker stødvise ryg fra den formodede voldtægtsmand, hvilket jo giver god mening, hvis han er en lamlemmet lemmedasker, der er ringet over for at beføle den person, som han voldtager, som altså ligger imellem ham og miljøteknikborgmesteren. Ja, okay. Fordi så har hans arm været for lang, og han har følt på en part, der ikke var den rigtige part, og på en hofte, der ikke var den rigtige hofte, og så har han ligget og stødt, og så har vibrationerne forplantet sig, men det er slet ikke det, jeg vil hen. Nej. Fordi det drejer sig om en kvinde, der hedder Nina med tre ender, men det hele er en stor and. Jeg tænker bare lidt, hvordan har de fået den der kæmpe seng ind i lejligheden? Er det sådan en lille toværelses... Så hvorfor bliver du ved med at fokusere på de åndssvageste ting? Det der er ret relevant. Altså, hvis der ligger fire mand... Så de har vel delt den op i to? Det er jo vel to enkeltmandssenge, der er klammet sammen. Det er da det, selvfølgelig. Ja, okay. Ja, det kan jeg godt se. Men det, der undrer mig i det, det er, at hun kan blive ved med at udtale sig til pressen i alle mulige underlige sager, selvom hun er sygemeldt. Jamen, hvis pressen ringer og spørger, altså, har man så ikke også et eller andet moralsk forpligtelse til at udtale sig, tænker jeg lidt. Altså, i sådan en alvorlig sag.
Om det er ikke den sag. Der vil hun ikke udtale sig. Hun udtaler sig om, hvorvidt der skal være miljøzoner i havnen, og om der skal være førerløse offentlig transport i Københavns Kommune. Mens hun er syg med det, den her voldtægtssag. Ja, okay, ja, det kan jeg godt se, men altså, det, der har måske ikke været nogen til at overtage den post. Jamen, det har hun jo med vilje ikke vil have. Jeg tror nemlig, det der sker, det er, at Enhedslisten, det klør i håndfladerne for dem for at få kommet til at indsætte Ulrik Kohl. Men det, der er med Ulrik Kohl, det er jo, han tidligere er dømt for at støtte terror. Nå. Men han er den mest kompetente på området. Hvilken terror? Han har lavet et eller andet, sendt nogle penge ned til en terrororganisation, eller hvad fanden ved jeg. Det står jo i politikken for et år. Ja, det kan jo også være frihedskæmper. Så skal vi til det igen. Nej, jeg siger bare, at det har de... De vil gerne have skiftet ud, fordi det er jo en stor lortesag. Det sejler den forvaltning, direktøren og underdirektøren lige blevet fyret. Og så går Nina med tre ender hun melder sig syg. Mm-hmm. Hun er sygemeldt, men hun siger, at perioden er så kort, at de ikke behøver at finde en afløsning. Og hun nægter at udtale sig i sand, fordi hun er syg med alt. Ja, men hun vil gerne udtale sig til henholdsvis DR i forgårs. Eller for, og det var lige før påske. I DR omkring DR om de her med vandmiljølovgivning i Københavns Havn, og hvorvidt der er et kanal rundt færgerne, eller hvad fanden det er for nogen, der sejler rundt der. Skal det drive sig el? Eller, eller svovlfri diesel? Ja. Det vil hun gerne udtale sig om. Ja. Og så i senest... Men det er fordi, det er en kort sygemeldning. Tid nu lige stille. Ja. Enten er man sygemeldt, eller også er man ikke sygemeldt. Enten så men kan hun man har sagt, det er en kort sygemeldning. Jamen, det er en kort sygemelding er stadig en sygemelding. Jeg tror, det er sådan, man godt lige kan... Er man ikke sygemeldt? Og i går udtalte hun sig til TV2 Løg, om hvorvidt, at vi skal have... jamen, jeg har det her. Om hvorvidt, vi skal have eldrevne busser i København. Ja. Jeg mener bare, skid eller stå på den. Jo, men er det ikke bare sådan nogle holdninger, hun kommer med? Nej, det er jo ikke, sådan en det er del ikke af... nogen holdninger. Det er udtalelser for ja, helvede. Ja, men det er der også holdninger. Selv kørende busser TV2 en... Løg. Her er hun. Projektet løser ikke vores trafikale problemer fra dag 1, men vi får uvurderlig erfaring med selvkørende busser i et lille hjørne af København. Nina Ede A. Olsen, teknik- og miljøborgmester i Enhedslisten. Det udtaler hun sig i går til TV2 Løje, og så er der her fra den 19. april, ja, som jeg sagde. Og her siger hun, lad mig finde det, Nina med tre ender. Ligesom vi også beder Folketinget om lov til at lave miljøzoner for biler, lastbiler og busser, vil vi også gerne have lov til at lave miljøzoner for vores havne og rundfartsbåder, siger borgmesteren. Men du ved jo, det er ligesom med, ligesom Henrik Sass, der er det jo meget rart at have en del af sit job og lige at holde sig til, når man er sygemeldt. Fordi hun står og prøver at holde Ulrik Kohl for hånden. Hey, Nina, vil du ikke lige prøve at ringe til Pernille Skipper? Vi må lige finde ud af, hvad der er los her. Jo, det kan du tro. Nå, hun er vel på sin fredelige Nørrebro. Hej, du har ringet til Pernille Skipper. Jeg kan desværre ikke tage min telefon lige nu. Er du lidt besked? Men du kan eventuelt ringe til vores sekretariat på 33. Ja, de ringer da bare til sekretariatet. Og til tale med sådan nogle kommunistiske sekretariat. Det bringer mindre samme gamle dage. Du kan også lige prøve Johan Schmidt. Ja, lad os lige... Hende har jeg i hvert fald... Kan lige finde ud af, hvem der leder det parti? Jamen, er det Pernille Skipper nu? Ja, det er det da, Pernille Skipper. Nå, okay, ja. Det er enten den ene eller den anden. Det går jo i rotation derinde. Er det ikke sådan, de gør? Jeg tror da ude, Johanne har noget med den sag at gøre. Nej, men så må han jo sende mig videre til sekretariat. Fik du sekretariatets nummer? Nej, men jeg kan da lige... Jamen, du lige... har ringet til Johannes. Og det kan være, hun jeg kan ikke tage min telefon, men du kan ringe til Enhedslistens sekretariat på 33 37 50 50. Yes. Hvis du er journalist, så kan du ringe til... Okay. Det var måske meget relevant. Ja, nå. Vi tager sekretariatet. Ej, det bliver da lidt godt med det der store slag i GOT, hva'?
Jeg glæder mig. Nej, nu stopper du altså, Kirsten. Jeg er færdig med det. Det bliver filmhistoriens længste slag. Det tror jeg så nok ikke. Det tror jeg så nok ikke, det går. Hvorfor tror du ikke det? Hvad er din teori? Tror jeg så nok ikke, det gør. Hvad er din teori? Ja, jeg har set flere russiske film af Eisenstein, hvor der er meget, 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 meget lange slag. Så det tror jeg så nok ikke lige, det gør. Jamen, det gælder ikke, hvis det er slow motion. Eisenstein slow motion. Du er klar over, vi taler 2030'erne her. Ja, jeg ved ikke, hvordan de har lavet det. Hallo? Ja, goddag. Du taler med Kirsten Birke Schøtzgrads Hørsholm. Hvem taler jeg med? Det er Enhedslisten, du har ringet til. Goddag, goddag. Jeg har et spørgsmål vedrørende sygemeldingen af Miljø- og Teknikborgmesteren. Hvem skal jeg tale med der fra partiet? Du skal bare ringe vores pressekontor. Ah, nå, må jeg få nummer til det? Det er 33-37. Ja tak. 50-80 den her gang, ja okay. Ja, men den prøver vi. Hej, hej. Hej. Jeg fik det. Godt, Nina. Det er rigtig godt klaret. 33, 37, 50, 80, så har jeg skrevet den ned. Vi skal jo næsten spille på, hvem der dør. Det er jo helt sikkert, at der er nogen, der dør. Jeg tror, Søren Søndergaard er den første, der dør. Hvad? Jeg tror, det bliver Søren Søndergaard. Det er Morten Thorbjørn. Goddag, Morten Thorbjørn. Du taler med Kirsten Birke i Sjøtskreds Hørsholm. Ja, goddag. Goddag, goddag. Jeg håber ikke, jeg forstyrrer jeres neokommunistiske tabernakel derinde. Nej, ikke så meget. Nej, det er godt. Jeg har et minut. Et minut? Jamen, jeg skal gøre det kort. Altså, det drejer sig om sygemeldingen af Nina Hedager. Ja. Fordi jeg har et spørgsmål, som går på, hvis man er sygemeldt, kan man så godt stadigvæk udtale sig som miljø- og teknikborgmester i diverse medier? For at være helt ærlig, så jeg arbejder jo i Folketinget. Det er ved Enhedslisten i København, der ved noget om det. Ja, men har du deres nummer så? Nej, har du deres nummer så? Om jeg har deres nummer, ja. Jeg må lige se. Har du mulighed for bare at gå ind på kbh.enhedslisten.dk og slå det op? Jeg står nemlig lige til noget mødeværk. Mødeværk? Er det for noget, ligesom Operation Dagsværk? Pressemøde. Nej, vi holder noget pressemøde her lige om lidt. Nå, hvad skal det handle om? Om en klimaplan, vi præsenterer. Nå, held og lykke med det. Jamen, det bliver morsomt at se. Jo, tak. Det er godt. Ja, jeg tror, det bliver festligt. Ja, det er bare ærligt. Jamen, jeg ringer til, og det var Enhedslisten København, jeg skal tale med der så. Ja. Okay. Jamen, godt. Hej, hej. Hej, hej. De kører altid en rundt. Ja, altså, det er fuldstændig ligesom at ringe til Kreml i gamle dage. Der er den ene telefonlinje og den anden telefonlinje. Nej, han er her ikke lige her. Han er i sin dutsker. Det er fantastisk. Jamen, så kan man jo ringe til Nina Hedager Olsen. Men det går nok ikke. Så er der Carina Vestergaard. Hvad mindre vi gruppeformand. Skal... Jamen, Enhedslisten København var et hovednummer. Det kan man ikke lige... Jeg kan ikke finde noget... Jeg har fundet et nummer på Morten Riksen. Det ved jeg slet ikke, hvem er. Pressechef, teknik- og miljøforvaltningen, der sidder på Aarhus. Men er det ikke ham, vi lige har talt med? Han hedder godt nok også Morten. Nå, de hedder Men det er et andet nummer. Skal vi prøve det? Ja. Morten Riksen med X? Jamen, har du fundet det inde på KBH-indslisten? Ja. Morten Riksen. Det er altid sjovt at køre rundt i kommunistkarusellen. Vi prøver bare... Lad os se, hvor han siger, vi skal ringe hen. Wee! Du må gerne tage armen op. Nej, det var lidt overstreget. Jeg tager et billede af dig, når vi kører ned ad banken. Okay. Hvad skal jeg betale for det så ved udgangen? Jamen, ikke mere end 75 kroner. Okay. Altså, har du et nummer på Nina med træner? Hej, du har ringet til Morten Riksen. Ja, der er også et på Nina. Teknik- og miljøborgmester Nina Hedager Olsen. Jeg kan ikke tage dit opkald lige nu, hvad han siger. Men læg en besked, eller endnu bedre, send en sms, så vender jeg tilbage. Vi skal sende en sms. Send en sms. Det kan vi ikke. Vi kan ikke sende en sms. Så skal man jo ringe til gruppeformanden, Carina Vestergaard. Ja, så ring til hende, Carina Vestergaard. Gruppeformanden. Er hun i borgerrepræsentationen? Er hun i Ormegården? Hun er der på Rådhuset. Vi prøver hende. Det handler jo altid om, det er også det, Solzhenitsyn skriver så fint, det handler om at lave så komplekt et byråkrati, så ingen, heller ikke dem, der er en del af det, finder ud af, hvem der taler med hvem. Det er jo det, der jeg sagde herligt ved kommunismen. Var det Morten og Henrik Sass talte om det for nu?
Nej. Jeg tror, at han har sagt, at det var sjovt, som Solzhenitsyn har barberet sit overskæg af, men har resten af skægget. Nå, okay. Sådan sådan færdig skæg. Det skal jeg lige se et billede af, før jeg kan se det sjove i, måske. Sådan en lille korsakhue. Hvem er det, jeg forsøger at tale med nu, Nina? Hun er gruppeformand. Nå. Men ellers så kan man ringe til en organisationssekretær, eller en anden organisationssekretær, eller en tredje organisationssekretær. Så der, men hun er på barsel. Nej, jo. Ja, hun er på barsel, og så er der en barselsvikar. Nummeret, du ringer til, er ikke ledigt. Indtal venligst en besked efter tonen. Afslut med firkant. Jeg tror, vi skal prøve at gå videre på en form for hovednummer. Og vi vender tilbage jamen, til Ørnested. Jamen, der er jo ikke et hovednummer. Nej. Okay, jamen, hvem jo, var det, skal man ringe, har du et hovednummer? Så skal man ringe til Enhedslisten København. Enhedslisten København har vi et hovednummer på. Ja, fint. Skal vi lige prøve ja, det? Ja, tag dem så. Det er utroligt, at de andre, altså medier overhovedet, kunne komme i kontakt med en. Har vi et nummer på Nina med tre ender? Nina med to ender? Ja. Har vi et nummer på Nina med tre ender? Ja, måske. Men, okay. Men skal vi lige prøve det her først? Ja, lad os bare prøve det først. Det er hovednummeret, ikke? Dubi-dubi-dub. De er der nok ikke. Det er måske for tæt på 1. maj. Jeg tror, det er allerede forberedelsen. Ah, det tror jeg. De har jo boet og alt muligt. De er jo ikke sådan særlig arbejdsomme. Jamen, skal der ikke bare holdes nogle taler og sådan noget? Hvad tænker du? Ja, men der skal vel også laves ja, ballonger, skal noget bake over for sådan noget. Hvad med Nina med 3N? Har vi hende? Nina med 3N, og hun er altså ikke lige umiddelbart til at finde et nummer på. Så ring til TV2. Løje, de har talt med hende. Nej, det er det at gå langt udenom, tror jeg. Jamen altså, på en eller anden måde må vi jo prøve at finde hen til nummeret. Jeg vil anbefale at ringe til organisationssekretæren. Okay, så gør vi det. Organisationssekretæren. Okay, giv mig lige et øjeblik. Annika. Altså, det er fuldstændig som at optravle Watergate-skandalen. Og komme igennem til nogen fra Enhedslisten, der kan svare på et spørgsmål, det er stort set umuligt. Jamen, nu tager vi bare stille og roligt, ikke? Okay. Det kommer her. Mm-hmm. Hvem er det nu? Organisationssekretæren? Ja, det er præcis. Ja. Men spørgsmålet er, hvad der kommer til at ske dernede i krypten. Du har ringet til Annika fra Enhedslisten København. Ja. Det var da utroligt. Jeg kan ikke tage min telefon, men du er velkommen til at ringe til vores kontor, Enhedslisten København, på 2452-41-39. Nej, det har vi prøvet. Er det dem, vi har prøvet? For satan, i havnen! Jeg har jo sagt, vi skal prøve ned i... Nej, det er noget andet. Lændigt øjeblik her. Hvem har talt med hende? Der er en barselsvikar, okay? Ring til Mathilde Fischer Thomsen fra TV2 Løg. Nej. Jo. Der er en barselsvikar. Fra hvem? Ja, altså for en anden organisationssekretær, der er gået på barsel. Hvem er det? Ja, hende, der er gået på barsel. Er det hende, vi har ringt til? Liv Højer Rapjær. Hun er gået på barsel, men så er der en barselsvikar. Lad os prøve at få fat i hende. Hende prøver vi lige her. Nej, nede i krypten. Hvad er der kommer til at ske der? Ja, jeg tror simpelthen, det bliver koldt. Fordi jeg tror, de her White Walkers der, de kan jo vække de her gamle konger til live jo. Og så går de kan måske og dræber de der børn nede i krypten. Børn og kvinder. Det er en god teori, ja. Men der er jo hende, der forsvarer. Det er det, siger. Du har ringet til Maria Strand fra Enhedslisten. Til Maria, var det ikke Liv, vi skulle ringe til? Nej, det forstår jeg altså ikke. Men du er velkommen. Altså, Liv er på barsel, så er det Maria. Nå, for helvede. Ja. Nej, jeg siger, ring til Mathilde Fischer Thomsen på TV2 Løje. Ring til TV2 Løje, så går vi den vej ud. En kæmpe. TV2 Løje. Det er altså en omvej. Jamen, det er en omvej, men den direkte vej er jo spærret, åbenbart. Hvad siger du, hun hedder? Maria? Mathilde Fischer Thomsen. Eller skulle man simpelthen prøve Pelle Dragsted. Han plejer at vide lidt om alt. Har vi ikke prøvet ham endnu? Nej. Så prøv lige Pelle Dragsted først. Okay. Pelle Dragsted. Nej, jeg har jo fået fat i Ole Borndals manuskript til den nye serie om 2. verdenskrig. Hvad? Hvordan det? Åh, de gamle dage hjalp jeg Ole med at skrive noget satire på Danmarks Radio. Jeg ved ikke, om du har hørt om den lille sag, der hed
den gode, den onde og den virkelig morsom. Sjov, ikke? Jo, den. Jeg har hørt om den. Det, det der med hende der hoster. Ja. Mm. Ja. Det kom jo, fordi jeg hostede en dag. Nå? Vil du have, Pelle? Ja, tak. Hvordan det? Jeg hostede sådan en dag, og så var der en, der sagde... Nummeret, du ringer til, er optaget. Satan! Ej, det var tæt på. Så ring til Mathilde fra TV2 Løje. Ellers er der også et ekstra nummer på Pelle. Åh, så tager der andre nummer på Pelle. Det er en god idé, ja. Altså, man kunne godt forsøge sig med at komme igennem til Enhedslisten. Ja, man kunne også godt forsøge sig med Rosa Lund. Nummer, du ringer til, er optaget. Han ringer fra to telefoner på samme tid. Hej, det er Peter Gravsted, medlem af Folketinget fra Enhedslisten. Skal jeg lægge på? Ringer han tilbage? Ja, det er desværre ikke ved telefonen lige nu, men du er velkommen til at ringe tilbage. Eller lige... Pressemødet! Han er selvfølgelig til pressemødet! Nu giver det hele jo og mening. Og de er alle sammen til pressemødet. Ja, men det kan Nina jo ikke være, for hun er sygemeldt. Jamen altså, vil du ikke lige jamen, ringe Nina til... kan vi jo ikke ringe til, Kirsten. Jo, men hvis vi kan få hendes nummer fra Mathilde Fischer Thomsen, som har talt med hende fra TV2 Løje. Okay, jeg prøver at finde det. Mm-hmm. Mathilde. Det er godt. Fischer Thomsen. Nej, men det er faktisk skide godt, det der, han har skrevet. Det er fantastisk godt. Jamen, Det hedder Skyggen i mit øje. En multiplot historie. Hvad er det for en skygge? Nå, det er skyggen. Det er der et eller andet, der skygger for ham. Skyggen i mit øje. Den handler om besættelsestiden. Det er en multiplot historie. Man er med i besættelsestiden. Man er med fremme. Ikke? Jeg skal læse det højt for dig, ja. Nå, det er, man holder sig ikke bare til en historie? Nej, du holder dig ikke til en historie. Det er der ingen grund til. Der sker ikke nok i 1945. Der sker ikke nok i besættelsestiden til at fylde en hel historie ud, siger Ole. Altså, man skal have en nutidig pendant til det. For at perspektivere det ind i en anden slags familie, som på en eller anden måde er spejlingen af den første. Det er noget teknisk noget. Men det handler simpelthen om, at han har dykket ned i arkiverne, han har dykket ned i krigstiden, og så har han sagt, han har været der og fundet det for lidt. Der er ikke nok, der er ikke nok vægt i det, der er ikke nok spænding, der er ikke nok drama. Mm. Det skal frem til nutiden, og meget af serien skal foregå i dag. Ja. Hvad selv den handler om. Det er også, fordi det, der ikke er nok. Nej. Der er ikke nok at tale om. Men er det ikke også og noget teknisk, hvis det bliver for kedeligt i selve historien, så kan folk man lige hurtigt springe. Folk dengang sagde ikke så meget. De var formelte, og du skal tænke på, at han er verdens bedste replikforfatter. Han har brug for nogen, der kan tage nogle replikker. Jamen, det er jo om at udnytte det, ikke? Jo. Når man sidder med det kort på hånden. Hvad siger du, lille kære Nina? Jeg siger, at Mathilde kan ikke finde et nummer på, men Laurie har et hovednummer. Skal vi prøve det? Ja, tak. Du kan have det, Laurie. No. Er du Laurie? TV2? Er det forkert? Løg. Løg. Som i løg. Velkommen til Laurie. Vent venligst, du bliver tjekket om et øjeblik. Åh, det er sådan lidt Kim Schumacher. Fremtidsagtigt. Altså, fra fortiden. Tøtuløj, goddag. Goddag, du taler med Kirsten Virke, Sjøtskreds Hørsson. Jeg er journalist. Træffer jeg Mathilde Fischer Thomsen? Øjeblik. Ja. Det lyder, som hun sagde. Tøtuløj? Ja, det... Tøtuløj, hvilket minder mig om, at vi skal se Terminator 2. Tøtuløj, det er Mathilde. Goddag, Mathilde. Du taler med Kirsten Birke Sjøtskreds Hørsson. Jeg ringer fra Radio 24/7. Jeg er journalistkollega med dig. Hej. Goddag. Forstyrrer jeg dig? Nej, det er okay. Nå, det er da bare herligt. Jamen, prøv at høre en gang. Jeg sidder og læser dine artikler om selvkørende busser. Her fra den... Ja, det må have været fra i går, ikke? Den 23. den kom op. Ja. Du har fået en udtalelse fra Nina Matræen og fra Enhedslisten. Ja. Har du nummer på hende? Et nummer på hende? Ja. Det har jeg nok stående sted, ja. Var hun svær at få til at udtale sig? Det er faktisk en citat fra en pressemeddelelse. Oh. Men jeg har et nummer på hende. Nå, jamen, det vil vi gerne have. Ja. Det er der ikke. Jeg har et mobiltelefonnummer på hende. Ja, det er så godt. 6124. Det er bare i orden, det er vi, jeg har den. Tak skal du have, Mathilde. Selv tak. Godt, hej. Hej. Så langt, så godt. Så langt, så godt. Skal det sættes på prøve. Ja, så keder jeg sig, men tiden den flyver. Ja, jeg altså ved også. Det godt. Ja. Ja. Men rutsjebaneturen er ikke forbi. Ikke endnu. Kom så, Nina. Sæt det på.
Lad os se. Oh, jeg ved altså ikke helt, om jeg tør. Jo, kom nu. Altså, der sker det, at jeg får faktisk kun halvdelen af nummeret. Ja. Der skete noget med lyden til mænd. Jamen, jeg ved det godt, Kirsten. Nu skal du høre jer en gang, min ven. Nu tager jeg en lydudsendelse. Og så læser jeg op af Ole Borgendans manuskript. Og så ringer du i mellemtiden tilbage til Mathilde. Og så får du det nummer en gang til. Og hvis du klokker i den her gang, så kaster jeg det ud af vinduet. Okay. Jamen, jeg strammer mig ind. Ja, det håber jeg kraftedeme, du gør. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schiøtzgrads Hørsholm. Opfinder udtaler. Kvaliteten ved Pia og Kim C. er, at de er så snakdomme, som de er. Hvordan sikrer man bedst muligt de danske kyster? Hvis man spørger det politiske powerkoppel Kim C. og Pia Adelsteen fra Dansk Folkeparti, så er jeg svaret, det gør man, hvis man graver nogle skidedyr plastikrør ned, der ikke virker. Således fik Pia Adelsteen, der er formand for Miljø- og Fødevareudvalget, afsat 10 millioner kroner til et kystsikringsprojekt, der skulle afprøve plastikrørmetoden. Selvom kystdirektoratet, Danmarks Tekniske Universitet og Aalborg Universitet allerede havde brugt 7,7 millioner kroner på et projekt, der beviste, at metoden ikke virker, det skriver Radio 24/7. Opfinderne af de ubrugelige rør, Poul Jacobsen, der altså nyder ubetinget støtte fra DF, powerkoblet, kom over for Radio 24/7 med denne perle og en udtalelse om herlighederne ved Pia og Kim C. Der sidder jo en masse akademikere i dag inde på Christiansborg, de har læst et eller andet politik på universitetet og sådan noget. Men der har vi heldigvis Pia og Kim. De har jordforbindelsen, fordi de har ikke læst på universitetet, siger Poul Jacobsen fra opfinderen Poul Jacobsen til Radio 24/7, og det bekræfter Pia Adelsteen over for den gode radioavis. Ja, vi er dumme. Vi tror sådan set på hvad som helst. Det er også derfor, jeg ikke kan kende forskel på rigtig journalistik og den korte avis, siger Pia Adelsteen, der dog ikke giver en fuck for noget. For som hun siger, så kan vi alle sammen snart rende hende og Kim C. lige i røven. En helt til ukendt onkel til mig er død i et biluheld i Toga, og jeg er netop blevet informeret om, at han sagde før. Jeg er eneste af arving til hans formue, der dog lige pt. Er indfrosset på grund af noget byråkrati. Men så snart jeg har betalt nogle gebyr, så får jeg arven udbetalt og bliver en meget holden dame. Så kan I rende mig i røven. Skål, siger Pia Adelsteen til den korte radioavis. Pia Adelsteen opfordrede til ulovligheder, siger professor, der ikke er i tvivl. Hvad gør man, hvis man for eksempel skal have noget kystsikring, der ikke virker igennem, uden at nogen får nys om det? Ja, man forsøger selvfølgelig at få det igennem uden en offentlig høring, og det er netop, hvad den ene halvdel af powerkoblet Kimpik, Pia Adelsteen, har gjort. I en sms til embedsværket i Miljøministeriet har Pia skrevet, at der jo for helvede, og det, der jo for helvede netop ikke skulle være en høring i forbindelse med støtten til den ubrugelige kystsikring. Hej Henrik! Jeg har lige modtaget orienteringen om, at kystdirektoratet har sendt rørforsøget i høring. Hvorfor det? Det er jo det, de ikke skal være. Nej, hvorfor er jeg? Hvor er ventet? Det er jo helt hen i vejret. Og hvorfor er kystdirektoratet overhovedet involveret? Det er jo det, de ikke skal være. Venlig hilsen, Pia. Jeg ringer senere i eftermiddag. Citat slut. Og lige netop sådan en sms er vanvittig, mener professor i forvaltningsret fra Aarhus Universitet, Sten Bønsing. Det er vanvittigt, hvis de skulle have det ønske indfriet. Kystdirektoratet er ressortmyndighed på området, siger Sten Bønsing til Radio 24/7 og forklarer videre, at han mener, at Pia Adelsteen opfordrer til ulovligheder. Jeg er ikke i tvivl om, at her opfordres der fra Dansk Folkeparti og Pia Adelsteen til, at embedsmændene skal gøre noget lovligt, afslutter han til Radio 24/7. Og for den korte radioavis siger Pia Adelsteen, at der er intet odiøst der i sms'en fra hende, og Kim C. har som folkevalgt en pligt over for samfundet til at spilde så mange skattekroner som overhovedet muligt. Som jeg har forstået, det går politik ud på at bruge så mange penge som muligt for fælleskassen på ting, der ingen effekt har. Om det så er en omfartsvej på Lars Tyndskids mark til 400 millioner kroner, eller en beviselig og brugelig kystsikring til 10 millioner kroner. Pengene skal bare bruges, siger Pia Adelsteen til den gode radioavis og tilføjer, at det hele kan være ligegyldigt, fordi jorden er flad. Jeg læste en artikel fra det velrenommerede videnskabelige tidsskriften Skør Skør Verden om, at jorden er flad, og jeg gik selv ud og kigge på Mariager Fjord, og jeg kan sgu heller ikke se nogen kurve på horisonten, så det vand ryger jo alligevel snart ud over kanten, siger Pia Adelsteen til den gode radioavis. Her er en nyhed, som man sgu ikke lige havde regnet med. Muslimske friskoler underrapporterer mistrivsel. En ny rapport afslører, hvad der sikkert kommer som et chok for rigtig mange, nemlig at børn på muslimske friskoler måske ikke lige altid får den hjælp, de skal bruge, hvis de for eksempel står i den kedelige situation, og de mistrives. Man ved ikke, hvorfor rapporten lige er kommet frem til det resultat, men der kan jo være rigtig mange gode forklaringer.
Lyder det fra Enhedslistens Pernille Skipper til Den Korte Radioavis, og peger på, at det selvfølgelig er kommunernes, samfundets eller statens skyld. En ting er sikkert, det skyldes ikke religion eller de kulturforskelle, der måtte være imellem islam og os kulturpåsketilbedere, tilføjer hun, inden hun tager et billede af nogle ender og lukker øjnene. I rapporten konkluderer Institut for Menneskerettigheder, at folkeskoler undertrykker underretter 7 gange så ofte som muslimske friskoler, hvilket man, hvis man vil, godt kan opfatte som om, at der nok bare er mere mistrivsel på de danske friskoler end på de muslimske friskoler. En anden nyhed, der også er lidt overraskende, er, at de skoler, hvor mæslinger lette spredes, er på de friskoler, hvor flest ikke-vaccinerede børn går. Hvilket gudskelov ikke har noget at gøre med islam, men mere relaterer sig til Rudolf Steiner-skoler, der som bekendt er den slags skoler, hvor de børn, der altid bliver mobbet, hvis de skulle være så uheldige at skifte til en almindelig folkeskole, går. Det var Den Korte Radioavis, men blev hængende, for nu får du indblik i det her dramas forunderlige verden. Nej, det er ikke det her drama. Det er Filminstituttet. Nu får du indblik i en serie, som er skrevet Danmarks, måske verdens bedste replikforfatter, Ole Bornedal. Skyggen i mit øje foregår i 1945. Eller gør den? Skyggen i mit øje. En multiplot historie. 27. draft af Ole Bornedal, verdens bedste replikforfatter. Fade in. Interiør 1945, familien Jensens hus. Morgen. Vi er hjemme hos familien Jensen, der er med i filmen for at give filmen et dansk islet, så danskerne kan følge med i filmen, selvom begivenheden i denne film egentlig centrerer sig omkring den franske skole og nogle mennesker fra The British Royal Air Force. Ellers kunne filmen ikke få 16 millioner kroner i støtte fra det danske filminstitut. Plus, det er en god idé. Nå. Men året er 1945, hvilket man blandt andet kan se på, at der ligger en avis med titlen 1945 på bordet hos familien Jensen. Hjemme hos familien Jensen er det rigtig hyggeligt, hvilket man blandt andet kan se på avisen, men også på solens skinner ind af de hyggelige småsbrossede vinduer, og der står store hyggelige boller på et flot blad. Måske jeg en dag bliver digter, hvis jeg ikke når at dø inden, fordi jeg skal lege helt på den franske skole. Vi er nu færdige med voiceoveren, og i stedet siger Morten Tove. Sikke et kig, vi har over til den franske skole. Far Torkild. Ja, må jeg godt få en bolle? Mor Tove. Ja, det må du gerne. Far Torkild. Tak, siger far Torkild, mens mor rækker ham en bolle. Torleif og Torbjørn sidder og pjatter med hinanden, mor Tove. Sig mig en gang, hvorfor sidder I to og pjatter med hinanden, Torbjørn? Fordi det er sjovt, Torleif. Han er dum, siger Torleif, der har en magisk arm, som vi vender tilbage til senere i filmen, men som vi lige får præsenteret her i vores præsentationssekvens. Man kan se, at armen er magisk ved, at Torleif kun har 3 fingre på hånden på armen, for at vise, at handicaps ikke er en byrde, men en styrke. Parentheseslut. Torleif continued. Se min magiske arm, Torbjørn. Hvad er det nu, at du kan bruge den til? Torleif. Mine fingre ved altid, hvor der skal pilles. Jeg er god til motorer. En evne, jeg skal bruge senere. Torbjørn. Nå ja. Siger Torbjørn, hvis want er at skrive dagbog, og hvis need er at komme ud i den virkelige verden i stedet for at skrive dagbog, og hvis ghost er, at der ikke er nogen, der læser hans dagbog. Alt under fred og idyll i det lille hjem, plus de har en hund, der hedder Torsten, hvilket gør den gør, fordi der kommer et postbud og giver vendepunkt i scenen.
Det overdøver næsten den Kim Larsen-sang, som familien Jensen er i gang med at høre. Parenthes. Lige meget hvilken de alle gode. Parenthes slut. Postbud. Så er der post! Far Torkild. Spændende. Klip til titelsekvens. Sort skærm til tonerne af Kim Larsen, som lidt bliver her stille, på grund af, at jeg også gerne vil lave en film om Kim Larsen, men desværre ikke kunne få lov til at lave en film om Kim Larsen, hvorfor jeg har taget en kunstnerisk beslutning om at lade Kim Larsen være soundtrack til filmen. Både som diegetisk lyd, der er i filmen, som når 1945 familien Jensen hører Kim Larsen i deres hyggelige spisestue, og som score til filmen. Parenthes samlede versioner i filmens uhyggelige scener, parenthes slut, og som regel soundtrack, man kan købe, når filmen kommer ud. Fade ind fra højre kommer titlen Skyggen i mit øje. Efterfulgt af en film af Ole Bornedal, der står med adekvat store røde bogstaver. Efterfulgt af en film, der er skrevet af Ole Bornedal. Efterfulgt af en film, der er instrueret af Ole Bornedal. Efterfulgt af en film, der primært er klippet af Ole Bornedal. Efterfulgt af en film, der er lydlagt med hjælp fra Ole Bornedal. Resten af dem, der har lavet noget på filmen, nævnes i rulleteksterne efter filmen. Eksteriør. 2019 familien Jensens hus. Dag. Vi er nu hos 2019-udgaven af familien Jensen, der tæller mor Hanne, far Hans, lillebror Hans Emil, 7 år, og storebror Hans Holger, 16. Der holder en flyttebil i baggrunden, men ellers er der solskin og en flagstang. Parenthes. Man kan... kan man godt, selvom man er i det indre København på grund af idyl, parentes slut. Mor Hanne har et fad med hjemmebagte boller i hånden, parentes spejler 1945, parentes slut. Mens Hans Holger er både utilpasset, parentes kan man høre på sproget, parentes slut, og utilfreds. Hans Holgers wand er flyttet tilbage til Lunderskov, hans nide er bo ved siden af den franske skole, og hans ghost er hans hår. Hans Holger. Jeg er utilfreds, siger han og kigger utilfreds på sin mor, der siger, hvad mener du? Vi bor jo lige ved siden af den franske skole. Hans Holger. Jeg gider sgu da ikke at bo ved siden af en eller anden fucking spørgselsskole, siger Hans Holger. Jeg ryster. Det går jeg æder med mig også, det kan jeg godt fortælle dig. Oh. Det er som at se Guernica for første gang. det er som at læse, at de drikke en kok fra 98. Ja, det der med, at de både spiser boller i 1945 og i 2000. Spejling, det er den spejling, kæft, jeg taler om. Ja, det er den tænkt. Spejling, jeg taler om. Men hvad, der må være forskel på bollerne alligevel, ikke? Ja, altså, hvad, jeg tror ikke, der er smør i de gamle. Jeg tror ikke, der er smør i de gamle. Ja, ja. Ja, det skulle han næsten lige have med. Det kommer nok i 28. Ja, det gør det nok, ja. Altså, nej, jeg har lige en lille tilføjelse. Der var den der Pia Adelsteen-nyhed tidligere. Jeg tror ikke, du brugte det officielle powercouple-navn til Kim Christiansen. Kim Pick? Nej. Jeg tror, det officielle powercouple-navn er Kim Adpick. Sådan har jeg forstået det. Er det det, vi bruger? Har du hørt noget andet? Nej, altså, jeg tror, det er Kim, fordi han hedder Kim, ikke? Jo. Og så tager man P og I'et fra Pia, og så sætter man Christiansen på bagefter. Jeg vil se, jamen, der mangler du så Adelsteen. Og det er jo så, altså, det er jo så Ad. Altså, Kim Ad Pick. Kim Ad Pick.
Ja, det kan så godt være, det er den. Jeg har ikke det er sådan, fået, jeg har forstået det. Det er sådan, jeg har forstået det. Altså, men jeg ved ikke, hvis du har en anden opfattelse. Nej, jeg synes, Kim Madbæk er fint. Den tager vi da bare. Jamen, jeg vil bare gerne have, at vi gør det. Vi skal bare alle sammen være enige. Det er sådan set det vigtigste. Det vigtigste er, at vi ikke skyder Jørgens Nordvest med det. I det memo, jeg har fået, der står der Kim Madbæk. Og den kommer altså direkte fra toppen. Okay, jamen altså. Så det er alle journalister, der kører med det. Jeg har meldt hende til politiet. Hvad siger du? Jeg har meldt hende til politiet. Nå? Jeg har politianmeldt hende. Fordi hun har politianmeldt dig? Nej. Og fordi hun har opfordret til ulovlighed og embedsværket, selvfølgelig. Ja. Nogle gange så går... jeg kunne ikke lade være. Kender det, så går fiktionen i bim og bum og kom ind. Altså, det tror jeg virkelig, du skal passe på med. Fordi jeg sagde selvfølgelig, og så kom jeg til at sige det. Det skal du altså passe på med, Kirsten. Ja. Lige hold det adskilt, ikke? Du har politianmeldt Pia Adelsteen. Ja, jeg har politianmeldt Pia Adelsteen. Jeg har sagt, at hun har opfordret til ulovlighed i embedsværket, og det må... Altså, en opfordring til ulovlighed er også ulovligt. Så, ja. Nu må vi se, hvad der sker ved det. Det er jo ikke den første. Mm. Jamen, har du hørt noget nærmere til den politianmeldelse, der er på dig? Ikke en skid. Ingen skid har jeg hørt om det. Det var i øvrigt været den sjoveste af prisen, altså. Der er ikke så meget at komme efter. I modsætning til den, der foregik midt om natten i Enhedslistens lokale, eller borgmesterens seng. Apropos, skal vi ringe til... Har du fundet nummeret? Det har jeg. Nej, hvor herligt. Nummeret, du ringer til, er ikke ledigt. Indtal venligst en besked efter tonen. Afslut med firkant. Nej. Kunne man forestille sig, at der var blevet ledig nu ved hovednummeret? Kunne man forestille sig det, at der pludselig var... Nej, ikke igen. Ikke igen, det er jo ren overførelse. Kom vi jo aldrig op på toppen, jo. Nej. Nu giver vi op. Man skal også kende sin fjende og vide, hvornår man skal give op. Ja, okay. Fint nok. Har du puttet dit pas i mikrobølgen i øvrigt endnu? Nu skal jeg lige prøve at tænke mig om en gang. Du må sgu da vide, om du har puttet dit pas i mikrobølgen. Det har jeg ikke, for jeg har ikke nogen mikrobølgen, så det har jeg ikke. Så kom over til mig. Men nu er jeg lidt i tvivl om, hvorfor jeg skal putte mit pas i en mikrobølgeovn. Altså, du er godt klar over, at vi skal se Terminator 2. Ja, det er med på, men vi skal ikke have et pas med. Vi er nogle mennesker, der prøver at undgå en fremtidsdystopi, som er endnu værre. Skynet! Nej, ja, det kan du godt kalde det. Nu kommer der jo en biometrisk samdatabase i hele EU. Det er vi lige blevet enige om. Jamen, er det ikke for at opklare nogen er blevet enige om. Det drejer sig om... Det er på dit lille pas. Ja. I dit lille pas, der er også for noget, der får du en chip ind. Har du ikke lagt mærke til, når du skal have et nyt pas, skal du give dit fingeraftryk? Det er lang tid siden, jeg har fået lavet pas. Det er først i... Ja, det er 2021, tror jeg. Nå ja, men så skal du til det. Så skal man give sit fingeraftryk. Så får jeg snit med fingeraftryk og det hele. Du skal scanne dit fingeraftryk. Det bliver lagt ind på chip. Jeg har lige fået nyt pas. Det er lige røget mikrobølgeovn. Det var et uheld. Og lige fået 5 sekunder på 800 watt. Brrr. Mm. Men og hvad skal det gøre godt for? Jamen, det var et uheld. Det var slet ikke med vilje. Nå. Men det drejer sig om, det er, at man vil samkøre alle de biometriske data, man har på folk. Blandt andet, som ligger i vores pas, vores fingeraftryk og vores ansigtsstruktur. Når du får taget et pasfoto, så er der i samtidig en scanner, som scanner din ansigtsstruktur og lægger dit ansigtsgenkendelsessoftware ind i dit pas. Som en chip. Det er sgu da overhovedet ikke smart. Det der er med, det ligger på alle mulige forskellige databaser, men nu er EU blevet enige om, at det skal ligge på én stor database, så alle kan søge i det på altid. Ja, så er det jo samlet et sted, det er måske meget. Der er jo noget og en regel, der man kender inden for IT-verdenen, som hedder function creep. Har du hørt om det? Function creep. Altså F-U-N-C-T-I-O-N. Altså function. Creep, altså som i kryb, altså sådan, sådan en ulækker type. Ja. Fordi det drejer sig om, at hvis man har mulighed for at gøre noget, så kommer man til at gøre det. Se nu for eksempel Se og Hør skandalen. Mm-hmm. Altså, du har mulighed for, at du kender en fra net, han sidder og kan tage de der ting der. Skal vi gøre det, skal vi ikke gøre det? Nu har vi mulighed for at gøre det. Lad os lige se, hvad der sker. Bum, så har du hele den skandal. Og der kommer man altså til at samkøre op mod 300 og... Ja, hvor mange er vi efterhånden? 570 millioner menneskers biometriske data i en stort datacenter i EU. Ja. Og bare roligt, tag det helt roligt, fordi det bliver kun alle politiinstanser, der kommer til at have krypteringsnøglen, så ingen kan komme ind i det. Ja, tak skal du have, vi har sgu set, hvordan det går med den slags data. Men okay. Der, hvor min store bekymring er, det er jo det faktobegrænsning af den fri bevægelighed. Fordi, og det har vi jo skrevet ind som grund...
Ja, det er faktisk jo ikke det jure, men altså, det er de facto begrænsning af den frie bevægelighed, fordi du kan ikke længere rejse rundt, uden at blive scannet diverse steder, også på din ansigt, og i øvrigt også på dit pas. De er jo ved at udvikle en form... Skal de bruge de informationer til noget, at du rejser til Bulgarien, hvis jeg, eller... Hvis jeg kender... Jamen, det gør de sgu da allerede. Hvis du har en hyppig rejserute, der går København, Istanbul, København, Istanbul, København, Istanbul, så gør det fire gange at være perk, og så kan jeg love dig for, at der kommer nogen fra PT og banker på din dør og spørger, hvorfor har du været i Tyrkiet? Og allerede nu, når vi har de her ansigtsgenkendelsesstrukturer, og derfor jeg mener, det er en de facto forbrydelse mod den fri bevægelighed, og en, som vi i øvrigt godt kan modsige os, fordi vi har retsforbeholdene over for EU, men der er jo ikke nogen, der er nosser i det her land til at sige imod over for den satans organisation, vel? Så nu skal vi bare overgive det hele, sådan så at alle politimænd i hele Europa, så når du går ned ved Trevi-fontænen i Rom, eller hvad fanden vil jeg, i Forum Romanum, eller et eller andet sted, i Rom, og bliver taget på et kamera, så registrerer du, nå, der er danskeren Rasmus Bruun, CPR-nummer, dit og dat og dat, fingeraftryk, sådan og sådan, og sådan, og der han var på i fontænen på det og det tidspunkt. Det er godt nok klamt. Ja, det er super klamt. Tak fordi du siger det, Nina. Det skulle da dejligt endelig at få nogen. Det er da super klamt. Den fri bevægelighed handler... Hvad du synes, der er klamt ved det, Nina? For mig jeg synes, det er handler... klamt, der er nogen, der kan holde øje med mig, eller sådan... De kan kigge på din ansigt og se... Der er ikke nogen, der bruger de informationer til noget. De ligger jo bare inde på en eller anden database. Hvem skal det? Et eller andet... Ja, hvem er det, der skal udnytte, at du har været dernede og kigge på et springvand? Helt ærligt. Hvad hvis der er nogen, der vil frame Kirsten på et eller andet? Så kan de tage mit ansigt af. Prøv at høre en helt anden ting. Lige paranoid nok, ikke? En anden ting, som er vigtig i den her sag. Mm-hmm. Og som er vigtig. Frame Kirsten. Det kunne man da sagtens forestille sig. Der kunne være alle mulige optagelser, alle mulige steder i europæiske hovedsteder, hvor jeg havde gjort et eller andet, eller det eller hent. Jamen, ville det så ikke være rart at få frem et lys, hvis du har gjort et eller andet? Bare roligt. Jeg har haft været... mit pas er blevet... stegt. Nej, lige så snart du har store mængde data, hvem kommer så til at gøre algoritmedrengene? Og de kommer hurtigt lynhurtigt til at tænke, nå, men hvis vi nu kan sige, hvor alle mennesker er hele tiden, hvad kan vi så sammenkøre med det med data? Det kommer jo til at lave data på det her, fordi de kan. Det er det, der hedder function creep. Slå det op. Når du har muligheden for det, så kommer du til at gøre det. Og der kommer til at være forskere, der kommer til at få så stive tissemænd og våde tissekoner for at komme ind i den her enorme mængde data, lige så snart systemet er op. Ja, forskere, det har de jo allerede gjort med vores sundhedsdata. Det er jo dem, der har presset på, at sundhedsdataen skal være fri tilgængelig mellem alle forskere i institutioner, uden at man kan søge underskrift. Man kan søge, hvad hedder det? Og forfærdeligt er der sidder nogle forskere og kan lave nogle undersøgelser. De skal da ikke have adgang til mine helbredsdokumenter. Hvad er det for noget forbandet svineri? Til befolkningens bedste. Sådan noget skal man give samtykke til. Og hvis du gerne vil have dit ansigtsgenkendelse, så gider folk jo ikke at logge ind med nemlig ikke. Og alt muligt. Nej, det gør de nemlig ikke, og det er der en grund til. Der er en grund til, at den glidebane ikke skal i gang. Og jeg forstår ikke, når vi nu har muligheden for at nedsætte et retsforbehold over for at deltage i det her Big Brother-eksperiment, de er gang i. Hvorfor i helvede vi så ikke gør det, eller i det mindste har en offentlig debat om, at vi skal være med i det eller ej. Og derfor vil jeg gerne lige have, at du ringer til Justitsministeriet. Nå. Det gør jeg. Du skal den helt derop. Ja, det kan jeg fandme love dig for. Er der et tip i dit pas? Nu skal vi, så skal et vi ringe tip? Jamen, hver eneste gang, du går ind i Københavns Lufthavn, så skal du igennem kvæslusen derinde, hvor du bliver scannet i ansigtet. Hvorfor tror du, du skal det? Hvorhenne, siger du? Når du kommer hjem fra en rejse ud i Københavns Lufthavn. Det er fordi, de skal registrere, hvem der kommer ind. Og er uden for EU, uden for Schengen-samarbejdet. Først skal du så gøre, så går du ind til en sluse, og gjør den også, når du kommer ud andre steder, og så slikker du dit pas i, og så går der en scanner ind og scanner dit ansigt. Hvorfor tror så du, ved det sker? Så ved de, man er der jo. Så hvis der sker et eller andet terrorangreb, så kan de lige undersøge, om man er mistænkt eller noget. Og det er jo rart at få det ud af verden, ikke? Ja. Så kan man så dokumentere, jo, jeg har været ude og se det her springvand, jeg har været på museum, jeg har været på restaurant. Satan, du. Jamen, hvis man ikke er skyldig i noget, så har man jo ikke noget skjul. Lige indtil den dag, du har. Jamen, det har jeg da ikke. Hvad skulle det være? Det værste, jeg har gjort, det ligger i min fortid. Er det Justitsministeriet, vi ringer til? Ja, det er det. Og hvorhen? Til pressetjenesten. Ja, de er ikke et hak bedre, de konservative. det er Justitsministeriet. Åh, ja, men du får fat i Søren Pape, ikke? Ja, det er ham, jeg prøver at få fat i. Ja, lige præcis. Nå. Ja, det lyder ikke... Nej, vi tager en løsudsendelse. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krebs Hørsholm. Eva Kjær Hansen får anden næse på 2 måneder, men nu får hun altså måske heller ikke flere gule kort. Så kom den, næsen, som Dansk Folkepartis fiskeriordfører i Poulsen havde troet ministeren for Rodekassen, Fiskeri, Ligestilling og Nordisk Samarbejde, Eva Kjær Hansen, med.
Og denne gang fik hun en næse af et flertal i Folketinget for håndteringen af muslingefiskeri i Storefelt, hvor myndighederne i Nordrække har givet kvotekongen unik adgang. Og det er altså anden gang på 2 måneder, hun får sådan en gynter. Altså fået den gang hun i 2009 som fødevareminister fik en næse, og nå ja, dengang en næse ikke var nok, og hun måtte gå af som miljøminister og gav stafetten til Esben Lunde Larsen, der også fik en næse på grund af kvotekonger, som virkelig må være nogle gode venner af ham. Efter Eva Kjærs første næse i år sagde i pausen, at den var den sidste, det var det sidste gule kort. Fiskeriministeren får en tung og meget stor næse for sin håndtering af sagen her. Det svarer til et gult kort, og dem får man kun et af. Ved næste gult kort bliver det automatisk rødt, og så ryger man ud, sagde han til DR. For et par uger siden advarede han igen til DR. Efter samrådet må jeg bare sige, at vi ikke kan give hende en til kritisk bemærkning. Slet ikke, når vi allerede har sagt, at hun næste gang får det røde kort. Men nu har han altså måttet æde sin ord og give endnu et gult kort, som man tilsyneladende kan få uendelig mange af i det politiske spil, og forklare til Berlingske. Hvis sagen kun skulle vurderes ud fra det rent fiskeripolitiske, så havde ministeren ikke overlevet den sag. Jeg respekterer selvfølgelig, at ledelsen i Dansk Folkeparti også tager andre hensyn i betragtning. Han vil ikke uddybe, hvilke andre hensyn ledelsen i partiet har taget, men til den korte radioavis mimer han, at det er bedre, at danskerne har en inkompetent minister med flere næser og ører, end at Blå Blok bliver splittet inden valget, hvorefter han sætter sig ned og tænker over, hvordan han sætter sig i respekt over for den liga af lilleputter, som han er dommer for, og som bare bider ham, hvis han truer med gult kort. Fun fact! Udtrykket næse stammer formentlig fra det gammeldanske næse, der betyder skam eller vanære. En anden fun fact er, at Eva Kjær Hansens yndlingsscene i Game of Thrones, og den var Cersei for smidt lort på sig, mens hun bliver udskammet af folket, fordi, citat, selvom udskamningen er urealistisk, er den super fed. For what doesn't kill you makes you stronger. Jeg har aldrig følt mig stærkere, desuden fik jeg inspiration til min smarte korthårsforsyre, så tak for den også, og tak for lort. Keep it coming, Ip! Karismatisk figur i europæisk politik, der tidligere var en figur, der kom med bizarre udmeldelser, kommer på fransk visit, hvilket er sjovt, fordi hun er fransk. Den franske oppositionspolitiker Marine Le Pen gæster i morgen Danmark. Her skal den nationalkonservative partiformand mødes med Dansk Folkepartis næstformand Søren Espersen, der tager imod som formand for det udenrigspolitiske nævn. Officielt er forholdet mellem Danmark og Frankrig samt Europas fremtid på dagsordenen, men uofficielt afslører Søren Espersen over for den korte radioavis, at det nok også kommer til at handle lidt om, at han altid har troet, at Marine Le Pen hed Marie Le Pen, og ikke Marine Le Pen. Og om, hvad det er for en Le Pen, hun er opkaldt efter. Om det for eksempel er en kugle eller en fyldepen eller hvad. Og så kommer vi nok også lidt ind på, hvad det er, vi ikke kan lide ved muslimerne, og hvordan vi får dem ud, forklarer Søren Espersen og slår over for Berlingske fast. Og det er bestemt ikke uinteressant at møde Frankrigs måske kommende præsident. Og en karismatisk figur i europæisk politik, tilføjer han. En karismatisk figur, som man tidligere Dansk Folkeparti har udtalt sig meget kritisk om, taget afstand fra, blandt andet udtaler citat, det er trist, at et parti med dybt antisemitiske rødder, og som er kendt for at markere sig med alle mulige bizarre udmeldinger, kan få så mange franskmænd stemmer. Citat slut. Men det er altså bare under broen, for det var dengang og ikke nu, hvor man lige er så godt i gang med at danne en super hyggelig, uhyggelig forhøjrefløjsalliance med de andre indvandrerkritiske partier. Og som Søren Espersen forklarer til den korte radioavis, så kender han også alt for godt den der besværlige problem med at drive et parti fuld af personer, der brænder så utrolig stærkt for deres sag, som for eksempel deres egen hudfarve, udtaler han og slår fast, at det skam også sagtens kan være andet end deres egen hudfarve, de brænder for. Det kan også være deres egen omfartsvej eller deres egen kystsikring, afslutter han. Mikkel Fønskov med sjov pizza-anekdote. Her er min sjove anekdote fra et pizzeria. Den kan vi desværre ikke nå. Men ej, det mener du kraftedeme ikke. Jo, det mener jeg kraftedeme, men den er ude. Jeg kan ikke nå det. Jeg kan ikke nå at læse så hurtigt op. Der er 1 minut og 10 sekunder tilbage. Hvis du vidste, hvor langt den pizza-anekdote var, så ville du ikke sidde og klandre mig for, at den ikke kom. Så må du læse den selv. Her, værsgo. Cliffhanger til morgen. Den kommer som første uden nyheds, hos Hans. I morgen skal vi alle sammen høre om Mikkel Fønskovs pizza-anekdote. Her er min sjove anekdote fra et pizzeria. Vi kan alle sammen glæde os. Det var den korte radioavis med Kirsten Birke Sjøtskred Sørensen, din værtinde, veninde og heldinde. Alt research er pinget frem, og det blev vi med at være. Og det er fordi, han har prøvet at bestille ind i en pizza på italiensk på Istegade. Og hvad så? Det er det. Jamen, fik jeg den? Nej. Ja, jo, det kan jamen, de forstod ikke fransk. Eller italiensk. Så. Ja, så er den ikke længere.
Det var fordi pizzeriet hed noget, der lød italiensk, og så blev han forvirret. Og så udtalte han forkert, eller hvad? Nej, så de forstod bare ikke italiensk, de var sikkert fra Libanon. Nå, okay.